Se, hvor glæder du dig slet ikke? Dejlige, stedige, gamle stodder. Tak for, at de lever på vores guldbrudepar. Louise og Ernst, de længe leve. Hurra! I skal kysse natten. Tungen, mor. Hvem skal have en lille en? Bare tage lugten af gylden. Onkel Ernst, er vi tur nu? Se, du ikke skriver. Gå på pension. Du er rørfuld af penge. Ja, jeg er sgu ikke så rosenrødt, som du tror. Jeg sidder fast. Du er alt, alt for tyk. Du har bare din mund. Hvad skal du med? Hvornår? Der kommer festen. Og Louise? Kommer I? Hun ved ingenting. Er vi så gode venner med banken? Du og Lasse skal bare holde det der pjat for selv. Velkommen alle sammen. Lasse, vores dejlige søn der. Trænger du aldrig til noget frem? Eller? Og dig, Kærlis. Og den lavkage bliver bare her. Og vores barnebarn, Christian. En munter fest, for vi fejrer jo kærligheden i dag. Og ikke mindst udholdenheden. Ikke altså? Hvorfor har du ikke sagt noget? Hvad skulle det hjælpe? Fortroligheden. Hvor blev den af? Du holder kæft. Ja, når Allan har gjort sit. Når kræfter og foretagsomhed svigter. Du er et indebrændt, dumt sted. Ernst, for fanden. Du har jo... Louise. Og der kommer min Louise, tager min hånd og siger, vi går. Jeg var den Louise, hvad det... Frem med pærerne, ind i kampen igen. Gammel kærlighed, som vi fejrer her i dag. Det er jo ikke noget, jeg har den store øvelse i, men det håber jeg, det er for. Har hun altså bare, så har hun altså bare.